hvad forsvaret siger til filmen. Kritik af Nationalbankdirektør Niels Bernstein, efter det er kommet frem, at han sidste år var på en forretningsrejse, der kostede 90.000 skattekroner. Bernstein havde sin kone med på den 5 dage lange rejse til tyrkiske Istanbul. De fløj på business class og overnattede på 5-stjernet hotel. Socialdemokraternes politiske ordfører Henrik Sass Larsen mener, Bernsteins rejse var unødvendig dyr. Hvis man den ene dag står og fortæller, at nu skal vi holde igen, og vi er i stor krise, der skal skæres ned på de offentlige budgetter, så er det måske et kedeligt baggrundstæppe at have, at man selv har så højt et udgiftsniveau. Der vil man måske klæde med lidt mere modhold. I Thailand afviser regeringen